Ja. Nu er benene slået ud, og jeg har sat den ned på enden, fordi at så kan man jo se benene. Der er ikke så meget at se om på den her side af. Eller ned her, synes jeg egentlig. Ikke så meget at se. Det er nok nemmere at se herfra, tror jeg. Det er nok helt meget nemmere at se noget, når den kører rundt. Så vi prøver. Det var lige der. Det er godt, de har de der ikke tager over noget der. Det tror jeg da, det er godt i hvert fald. Det ender nok med, at den går i stykker på den der. Så sætter vi bare noget ny i. Men jeg har brugt de røde der ekspert tandhjulene. Så det var lige det eneste, der passede. Det er faktisk altid. Jeg vil prøve at tage ham fra. Så det er nøjagtigt ligesom det var før. Fuldstændig lige. Ja, der er den så ikke lige jo. Kan man jo nok se. Det er fordi nu er der også en del vægt nede på forhjulet, men det er klart. Der er jo ikke så meget vægt nede på forhjulene her endnu. Hvad ser det ud til, det er ved at gælde det der? Hvad skal den ikke have? Nå, sådan skal det nok være. Det ser ud til at være rimelig lige. Det er jo max der, hvor den kommer ned. Ja. Og jeg forhjulet, den bliver tynget helt vildt ned, så vi ikke kan se. Der er ikke så meget at kigge med. Det er også godt. Fordi halen den vejer da helt vildt. Jeg kan lige prøve at hente og sætte den på. Det kan jeg godt bagefter. Men der er ikke så meget i det. Jeg skulle forresten også lige vise. Hjulet der drejer. Ikke så meget i det, men bare for at vise, hvor hurtigt den kører rundt. Det er irriterende, jeg kan... Nu får vi en vælt. Det var da træls. Pyt med det. Der. Prøver vi at se en gang. Så den drejer jo hele vejen rundt. Så. Kan man bedre se det herfra. Det er vist lige der. Men det er meget lidt plads de tandhjul de har oppe på. Meget lidt plads. Og ja, men det skal jo være kompakt, ikke? Så. Der. Så kunne vi lige slå hjulen ned igen bare for
Bare lige for at slå dem ned igen. Det er da irriterende, den skal vælge. Forkert vej. Det var da nogle elendige batterier, jeg har fået købt. Heldigvis har jeg ikke engang brugt dem 4 gange, og så... Nå, hvad kan man forvente for 20 kroner? 6 batterier af 20 kroner. Tja, det er ikke det helt store. Men ja, det var bare lige det. Landingshjul og næsehjul. Og jeg kan godt sige, hvis det nogensinde falder fra hinanden, så skulle det da lige falde en atombombe. Det er vist det eneste tidspunkt, det kan gøre. Jeg sidder bare fast. På alle tænkelige måder. Det er helt vildt. Så er også noget elendigt lys. Nå, det gør jeg.